Hej og velkommen til denne video. Vi er på dag 5. Og i dag er det lørdag. Og i dag er det Forza 4 dag. Vi skal kigge nærmere på den legendariske Forza serie med et af deres nyeste skud på stammen. Forza Motorsport 4, som er udviklet af Turn 10. Og rent faktisk udgivet af Microsoft selv. Det er et af deres store flagskibsspil, om man så må sige, selvom det ikke har en skid med skib at gøre. Det er et bilspil, som nogen måske ved. Og det er et type bilspil, som henvender sig meget til entusiaster og folk, der ligesom går op i at customize deres små biler og sætte nye støddæmper på og hvad ved jeg, helt ned til mindste detalje. Og spillet, det har på sin vis ikke noget, nu skal jeg passe på, hvad jeg siger selvfølgelig. Spillet har ikke noget sjovt aspekt i sig, det er meget sådan en bilsimulator. Det er noget af det tætteste, du kommer, hvis du gerne vil spille en bilsimulator på konsol. Og siden det er udgivet af Microsoft selv, jamen, så er det også en Xbox exclusive titel, har altid været det. Altså man kan se i menuen, så er der lidt at tage fat på. Der er Career Mode, hedder karriere for en grund. Der er ikke nogen historie i spillet. Det er bare at køre løb og køre løb og køre løb og tjene flere og flere og flere penge, så du kan købe bedre og bedre og bedre biler. Og der er selvfølgelig en række forskellige biler, og der er en række forskellige baner. Mere om det senere. Så har vi community, herunder multiplayer. Her er der forskellige game modes. Deriblandt også nogen, der rent faktisk har en del underholdning i sig selv. Ikke at normale billøb mod sine venner ikke er underholdning nok i sig selv, men de har indgået et samarbejde med Top Gear blandt andet. Under game modes, der kan man blandt andet finde Infection og Katten efter Musen og Kongen og fodbold faktisk, som de vist nok har fået lov at bruge af Top Gear selv. Så er der Auto Vista, som noget nyt i som blev lanceret i Forza 4. Så er det en række biler. Jeg tror, der er en 20-25 forskellige stykker. Alt fra nogle meget ikoniske til nogle, man måske aldrig har hørt om. Hvor de ligesom står i et showroom i høj kvalitet, og så kan du sådan interagere med dem, enten via Kinect eller via din controller. Du kan åbne dørene, du kan kigge ind i motoren, du kan sætte dig ind og høre, hvordan bilen den faktisk lyder i virkeligheden. Og så har de... hvad skal man sige, sammen med Jeremy Clarkson, verden fra Top Gear, bedt ham om at kommentere på bilerne, og sige ligesom, hvad han synes om dem. Så har vi Freeplay, hvor det er, du kan køre hvilket som helst bil på hvilken som helst bane, mod hvilket som helst modstander. Og så har vi Marketplace med alle DLC-bilerne. Der er som sådan ikke nogen DLC-baner, alt DLC til dette spil, det er rent udskærer biler. Og der kan man så købe bilpakker. De koster 240 Microsoft point, så vidt jeg husker. Og der er 10 biler i hver pakke. Og der vil altid være en af dem, som du vil kunne hente gratis. Så selvom du ikke har købt Season Pass eller vil smide penge efter DLC, så er der altså stadig mulighed for at få, jeg tror det er stadig mellem 15 og 20 nye biler. Men lad os prøve at hoppe ind i Freeplay og lad os tage et hot lap. Og se hvad vi har. Jeg har min Nissan her, som jeg gerne vil vise frem. Og så har jeg min McLaren og sådan lidt. Og som I kan se, så er der store mulighed for at customize sin vogne ned til mindste detalje. Den her ser faktisk ikke sådan ud i spillet. Det er et design, som jeg har købt mig til via min in-game monies. Men som I kan se, så er der et bredt udvalg. Og en Renault 5 også for den sags skyld. Lad os prøve at tage Renault 5'eren en gang faktisk til at starte med. Som jeg sagde før, så er der rig mulighed for ligesom at customize den og tune den, og det er den sådan set et meget fint look på.
som I kan se, så har den fået et jernkat design med lidt pinke vinduer. Og det er lidt mest alt for nær modstanderen, fordi den er blevet top-tunet. Alle biler de er blevet inddelt i, i klasser, som spænder fra F-klasse op til X, faktisk. Og den her, den ligger så i en B-klasse, mener jeg. Ellers er det en A. Og det er godt, spørger du. Det er ganske udmærket for en Renault 5 Turbo, der er snart 30 år på banen. Men lad os se, hvad den kan. Vi smutter ind på en yderst velkendt bane, nemlig Top Gear-banen. Og vi bare racer. Vi kører ude i modstandere, fordi at, så kan vi ligesom tage det lidt mere stille og roligt. Så vidt det nu er muligt. Og så kører vi et par forskellige baner, et par forskellige biler, og så til sidst så viser jeg Autovista, som er det her showroom for udvalgte biler, om man så må sige. Det er rigtig fedt, de har indgået samarbejde med Top Gear, for dem som kender Top Gear. For dem som ikke kender Top Gear, der er det måske sådan lidt mere en følelse. Lad os se engang. Difficulty. Vi sætter den på medium. Og man kan sige, at Top Gear har heller ikke nogen dominerende rolle, men det er en fin lille bonus at få med. Hvis man ser Top Gear og kender Top Gear, at man så ligesom, så kan du få lov at køre på den bane, de kører i inde i programmet, og du kan køre i de biler, som de kører i, og sådan. Du kan være din helt egen Jeremy Clarkson, hvis man ønsker det. Og så man kan se, meget fine detaljer, også indvendigt, hov, og så man kigger rundt. Og nu kan jeg ikke huske, sådan der skifter man kameravinkel. Og det her, det er faktisk et af de få spil, hvor få nye spil, om jeg så må sige, der har Kinect-understøttelse. Og det kan man sige, det er ret pudsigt, at det skulle have det, fordi det netop er en titel, Microsoft selv står bag sammen med Tencent. Men de har valgt at gøre det til et minimum, heldigvis, hvor man kan vælge at bruge Kinecten til lidt ekstra funktioner, og du kan også vælge ganske enkelt at køre ved hjælp af Kinecten. Hvis man vælger den første mulighed, og ligesom bare, hvad skal man sige, for hjælp af Kinecten, så sætter du den foran dit fjernsyn i midten, og kigger, eller har hovedet fremadrettet på den, og så vil den ligesom kunne aflæse dit hoved, og hvis du så kiggede, hvis du havde cocktail view her, cockpit view, så når du drejede hovedet, jamen, så ville din figur også dreje hovedet sådan her. Men det er selvfølgelig også muligt at gøre med controlleren, hvis man vil det. Det giver bare ligesom, så skal du ikke slippe fingeren fra bremsen. Så det er den ene mulighed. Og så er der også, så er der for en gang skyld stemmestyringen i faktisk, godt nok kun på engelsk, men det danske marked har også fået den. Normalt så har det været sådan, så hvis der har været stemmestyring, jamen, så skulle det være på dansk, før det fungerede i Danmark. Og det er der bare ingen spil, der har, for der er ingen, der gider kaste penge efter at implementere det danske sprog i et spil, som på den her måde. Og den anden funktion, som Kinecten har, det er med at bruge den fuldt ud, jamen det er, at du kan bruge den som i hvert Kinect-spil, nemlig ved at pege på ting, om man så må sige. Og du kan sådan set også bruge den til at styre bilen, ved simpelthen at have dine hænder frem i den her 2-10-position. Og ganske enkelt styre bilen på den måde. Og det bliver man meget hurtigt træt af, fordi du har ikke noget at holde fast i. Du har ikke noget at støtte dine arme på, så du får meget hurtigt ondt i armene. Og så er det ikke særlig sjovt at styre din bil mere. Men jeg tror, jeg vil have afsluttet lap 2 nu, ja. Det ser sådan ud. Og så smutter vi lige ind og kører et andet løb. Nok med noget mere high-end køretøj. Slut. Og lad os se engang. Crit race. Yes, please. Der findes season pass til spillet, som dækker for de 10 første bilpakke. Og hvis man skulle have behov for, jeg tror, der er kommet en 5-6 andre,
udover det til Season Pass. Og hvis man vil have fat i dem, så skal de købes enkeltvis. Lad os se en gang, hvad skal vi tage? Jeg skal nok komme tilbage til Fortrans. Det går så, vi skulle tage. Skulle vi tage den nu? Vi tager den nu. Som I nok kan se åbenlyst, også er blevet customized til det vanvittige. Lad os se en gang. Vi skal hen og køre på Le Mans-banen, og vi kører på den gamle Le Mans-banen. Uden sving. Men ja, som udgangspunkt, så kommer spillet på 2 skiver, og der er i alt over 500 køretøjer fra start af. Det vil sige, uden DLC, uden pre-order, gøjl og skidt og lort, så har du over 500 biler at vælge imellem. Hvilket er mange. Og når man ser på kvaliteten af samtlige biler, så er man kun forbløffet over, at de har kunnet skrumpe det ned på 2 skiver. Det er dele med imponerende. Og hvad kan man sige, med så mange DLC-pakker, som de nu har, jeg tror, vi nærmer os de omkring 700 biler. Og det er lige før, det er endnu mere imponerende. Det der med at have 700 biler til rådighed i free mode, eller hvad man nu vil kalde det her, det er en dejlig frihed. Og jeg tror, vi skifter til in-game view her, fordi som I kan se, det fylder ret meget. Og min Ford Transit, den er top-tunet, som I kommer til at se her lige om lidt, når vejen den retter sig ud. Åh, vi drifter i Ford Transit. mange af de biler, hvor man tænker, de kan ikke tunes til det umenneskelige, de kan tunes til det umenneskelige. Det er faktisk ikke særlig sjovt at tage en Bugatti Veyron og tune den, så den kan køre 50 km mere i timen. Det er ikke særlig sjovt. Det sjove ved det her spil, det er nemlig det her med at tage en Ford Transit, tage en Mini Cooper eller tage en Renault 5 Turbo og tune den til det uendelige. Nu kan jeg se, at du kommer videre på det lige stykke, og jeg har allerede 250 km i timen. Og det er lidt en skræmmende oplevelse at se, hvordan det hele det ryster og se en Ford Transit tonse afsted med 300 km i timen. Det er ikke noget, du kommer til at opleve hver dag, og det er bestemt ikke noget, du kommer til at opleve i et hvert spil. Og nu kan man sige, nu kommer Forza 5 ud her til Xbox One, og jeg har lidt overvejet at købe det, og lidt ikke. Fordi i Forza, der skal du virkelig gide det, for at ligesom, at det bliver spændende. Det er ikke nok, du bare kan lide biler. Du skal kunne lide biler, som Jeremy Clarkson kan lide biler. Du skal kunne gå op i, hvordan de ser ud, hvordan de kører. Du skal have mod og tid på at prøve dem alle sammen igennem, og finde dine favoritter dem vej. Og hvis man har spillet Forza før, Forza 3, Forza 2 og det allerførste Forza, så finder man hurtigt sine favoritter, kan man sige. Så det hjælper ligesom at have spillet de foregående og sagt, den her kørte jeg godt i sidst. Jamen så ved jeg, at jeg også kommer til at køre godt i den nu. Fordi det er nøjagtigt samme bil med de nøjagtigt samme egenskaber. Det er der ikke blevet lavet om på. Selvfølgelig så kan det være nye modeller og sådan, og så kan det være, at det kræver en smule tilvænding. Men mere er der som sådan ikke i det. Og man kan sige, Ford Transit'en, det er nok allermest ment som et humoristisk tiltag. Fordi, ja, den kører stærkt, men lidt snart man kommer hen i et hjørne eller ude på sandet, kan I se, så kører den ikke særlig godt. Hvilket også lidt leder mig hen til en anden ting, som er en lille smule skuffende faktisk. Fordi damage-modellen på den her, altså hvor meget dine biler de egentlig kan blive smadret, den er meget lav. Som I kan se ved at rulle rundt, jamen jeg fik nogle små ridser på bagklappen der, sådan, men den er ikke blevet deformet eller noget, der er ikke noget sted, hvor den er blevet trykket ind. Til trods for, at vægten den ligger i bunden, og den sådan set lå på siden og rullede rundt på taget også for den sags skyld, så måtte man måske lidt forvente, at der var som udgangspunkt smadret et vindue, eller blevet bøjet et hjørne, eller en af kanterne var blevet bøjet. Men nej, det er ikke tilfældet.
Og det er måske også lidt hemmeligheden bag, hvordan de kan gøre alle deres bilmodeller så toplækre. Det er nemlig det her med, at de bliver ikke særlig meget skadet. Du kan få slidt malingen af, hvis du kører op ad gelænderet her over længere tid. Og sådan. Og du kan også få slidt malingen af, hvis der er nogen, der kører i røven på dig, eller du kører frontalt ind i en mur. Men det er nogenlunde også det. Og lad os se en gang. Jeg tror, når vi har kørt det her løb færdigt, så viser jeg en bil mere, og så smutter vi ind i Autovista. For jeg er faktisk allerede ved at løbe tør for ting at sige om Forza. Det har fået en efterfølger, kan jeg så også lige sige, i lidt mere free roam omgivelse, som hedder Forza Horizon. Og må ikke også, vi kommer til at dække det, og så tænker I, er det virkelig nødvendigt med to Forza-spil? Faktisk ikke, nej, men når der er så meget forskel på Forza Horizon og Forza 4, jamen, så synes jeg faktisk, vi skulle have lov at se begge dele. Fordi Forza Horizon er meget mere anderledes end Forza 4. Men nok om det, der venter vi med til den video kommer. Lad os se en gang. Vi smutter ind i Autovista. Ikke multiplayer, men Autovista. Og så kan I se her, der er en Bugatti Veyron, der er en DeLorean, der er lidt forskelligt, der er en Bentley, og der er også en Warthog fra, ganske rigtigt, Halo-serien. Et lille, sjovt tiltag. Lad os se en gang. Vi tager en Mercedes SLS AMG, en af mine personlige favoritter. Jeg kan så fortælle, at i morgen, der er det Jeppes tur. På mandag, så bliver det en arcade-titel. Og på tirsdag, der er det en Rockstar-titel. Og nej, det er ikke GTA 5. Og det er heller ikke Max Payne. Nå, nok om det. Som I kan se her, så kan man sætte sig ind i bilerne, og de er utroligt detaljerede. Jeg kan lukke døren, hvis jeg vil. Jeg kan åbne den igen. Og jeg kan stige ud. Og alt det her, det var ligesom noget, de gjorde, fordi de ligesom havde inkorporeret Kinecten. Det her med, at man kunne gå rundt om en bil. I princippet. Og udforske den i det hele. Det her med, at man kan komme tæt på tingene. Ikke? Næsten som om man er der selv. Og det synes jeg sådan set er vanvittigt godt fundet på, fordi det fungerer nemlig også med en controller. Og det er ligesom, du kan slå alt hånden fra, og så har du bare bilen i sin smukkeste form. Men det var nok for mig omkring Forza 4. Jeg håber, vi ses til den næste video. Hej!